Ja. Noun. Den kan jeg. Lise Bostrup. Jeg tager også lige Nielsen med. Kælenavn. Bostrup. Bibi. Dudi. Folk, de kalder mig altså hende. Henten i tæerne. Bøger. Om jeg, er det så nogen, jeg har skrevet? Eller? Stars. Jeg tror, jeg, vi skriver. Det bliver en skuespiller. Edward Norton. Topmodeller. Der blev jeg helt træt. Er du humørsvingende? Jamen, det er alle mennesker, men spørgsmålet er bare, i hvilken grad. Så jeg siger ja. Er du nogle gange generet? Ja. Har du nogensinde smilet sødt til en fyr i klassen? Ja. Bruger du sminke? Ja. Fortæller du din bedste veninde alt? Nej. Har du prøvet at være forelsket? Ja. Har du nogensinde skrevet et svar eller en opgave af efter en anden? Nej, det er ikke nødvendigt. Har du nogensinde løjet? Ja. Har du nogensinde kysset en dreng? Jeg har kæmpe kryds på ja. Hvis jeg blev det opgavet, det er det til opgaven. Nej. Taler du nogle gange i søvne? Har jeg fået at vide, at jeg har gjort, så det må blive ja. Er du mørkeret? Nej. Vil du gerne være kendt og berømt? Jamen, det er vel et ja. Det betyder vel, at jeg får flere jobs. Har du en hemmelighed, som ingen andre kender? Ja. Hvad er det pinligste, du har oplevet? At komme på scenen. På scenen. Ja, det var da jeg spillede kabaret på Aalborg Teater. Så troede jeg lige, at jeg havde fire takter mere end musikken sluttede, så kom jeg ikke lige på scenen, og så kunne jeg høre, at de stod og improviserede noget, jeg aldrig havde hørt derinde før, og sluttede over det. Det var nogle replikker, jeg ikke havde hørt. Og så styrtede jeg derind, men scenen blev rigtig god intens bagefter, fordi vi havde så god energi. Hvad vil du aldrig gøre igen? Jeg er også kommet for sent på scenen i Sjævsrevyen. Et publikum opdagede det ikke. Kun teknikken. Jeg må hellere skrive. Jeg vil aldrig komme for sent på scenen igen. Nu har jeg lovet det. Hvem er du hemmelig forelsket i? Så er det jo ikke hemmeligt, hvis jeg skriver det ned. Det ved han godt selv. Og så min underskrift. Hej. Hej, Lisbeth.